Ja, men det er så dejligt, at I lige er tunet ind på Danmark TV. Rigtig hjertelig velkommen til Grønå by Night. Mit fede studie, det står klar, og med mig i studiet, der har Anders Frikke fra Hespis. Men hvem det er, det kan du lige se her. Alle børn og unge i alderen 12-25 år kan få hjælp og finde nogen at snakke med i Headspace i Fredericia. I Headspace kan man få hjælp til både store og små problemer. Det kan være, at man har problemer med at finde en bolig. Det kan være svært at passe sin skole. Man kan føle sig ensom. Man kan være uvenner med nogen i sin familie. Man kan synes, livet ikke er værd at leve. Man kan have angst. Man kan føle sorg. Eller man kan føle noget helt andet. Hos Headspace Fredericia, der ligger i Dronningsgade 95, kan man henvende sig anonymt. Men hvem står bag Headspace, og hvad er det for en størrelse? Det får du svar på nu. Dagens gæst er nemlig Anders Frikke, der er daglig leder af Headspace i Fredericia. Velkommen til, Anders. Mange tak skal du have. Hvad var det, vi lige har set her? Jamen, vi så nogle rigtig fede billeder fra en fantastisk dag, den 4. maj 2018. Der åbnede vi Headspace her i Fredericia, og det var en festdag. Solen skinnede. Det var den første start på en god, varm sommer i 2018. Og en dag, hvor vi fik hils på rigtig mange borgere her i Fredericia, og en dag, hvor vi virkelig følte os velkomne. Hvad er Headspace for noget for alle dem, der sidder derude og tænker, lad os lige få den en gang til? Jamen, Headspace er en åben ungerådgivning for alle unge mellem 12 og 25. Man kan komme og snakke om lige præcis det, man har på hjertet, og man kan komme, når man har brug for det. Vi fører ikke nogen journaler, man skal ikke have nogen henvisning for at komme til Headspace. Det er gratis, det er uforpligtende, og vi arbejder altid på de unges præmisser. Så døren er åben, og så taler vi om det, de unge mennesker har lyst til og behov for at tale om i Headspace. Og hvad kunne de her ting være for de unge mennesker her? Jamen altså, det er jo alle de udfordringer, der hører med til ungdomslivet. Det er alt fra den første store kærestesorg til forældrenes skilsmisse, til det med måske at have en diagnose og skulle udredes for det, til udfordringer i uddannelsessystemet. Er man måske havnet på en forkert uddannelse i en forkert klasse? Går man og føler sig alene i det fællesskab, man måske egentlig er anbragt i på en eller anden måde? Så kan man komme og få en snak med os, så kan vi lytte, vi kan stille nogle rigtig gode spørgsmål, og ja, så kan vi forhåbentlig hjælpe en masse unge mennesker videre. Der er måske nogen, der sidder derude og tænker, hvorfor taler de ikke med deres mor og far om det her? Hvem er I? Jamen, vi er en god blanding af lønnede medarbejdere og en hel masse dejlige, fantastiske frivillige. Vi synes, det kan et eller andet, at man kommer ind og møder et menneske, som man ikke har nogen relation til på forhånd, men som er der for at lytte, for at være der for et ungt menneske, og som måske også er på en eller anden måde uden for alle de her følelsesmæssige bånd til de her unge mennesker, så kan lytte, kan stille nogle andre nysgerrige spørgsmål, og kan være der fuldstændig på de unges præmisser. Hvordan får de fat på jer, de unge mennesker? Altså, hvordan ved de, at I er der? Jamen altså, vores dør er åben, vi har telefon, mail og sms, man kan henvende sig på, og så prøver vi at komme ud og være der, hvor de unge mennesker er, og fortælle om, at Headspace eksisterer. Folkeskoler og ungdomsuddannelser i byen har taget imod os med åbne arme, så vi har kunne nå ud til de unge mennesker og fortælle, at vi har det her tilbud til dem. Din passion for at hjælpe de her unge mennesker, hvordan startede den egentlig? Jeg har altid arbejdet med unge mennesker, som har haft nogle udfordringer på den ene eller anden måde, tidligere i kommunalt regi. Og jeg synes bare, at det er fedt det her med, at vi har et tilbud, hvor de unge mennesker, de selv bestemmer, hvornår de skal henvende sig. De unge mennesker kommer ind lige præcis, når de synes, udfordringerne er så store, at de har brug for nogen at tale med. Det betyder, at der er en hel masse motivation hos de unge mennesker for, at der skal ske en eller anden positiv forandring i deres liv. Og vi kan snakke med de unge mennesker på et tidspunkt, hvor det kan give rigtig meget mening for de unge. Det betyder, at vi langt hen ad vejen kan støtte de unge til at lave nogle ret store forandringer med en rimelig begrænset indgriben, i hvert fald fra vores side, men et kæmpe stykke arbejde, de unge mennesker selv gør selvfølgelig. Og hvad giver det dig sådan personligt at kunne sige, jeg har lige hjulpet en med til at gøre det rigtige her? Jamen altså bare det blik, det smil, man får, når man møder en ung, som måske har lavet selvværd af den ene eller anden grund, som nærmest kryber ind langs tapetet, når de kommer i Headspace første gang, og så kunne se den forvandling til de, ja, står med ret ryg, brystet fremme, og har et smil, og har mod på at tage fat på livet. Fedt.
Jeg kommer til at tænke på, hvad har det her budt indtil videre? Nu ved jeg, at du har en masse projekter i gang og har haft en masse unge mennesker inden for døren her. Hvad har det budt indtil videre? Jamen altså, det har... Altså, at åbne her i Fredericia har jo været en fantastisk rejse. Vi har nogle fantastiske frivillige, som er kommet til os, uden vi egentlig har skulle gøre ret meget for det. Vi kan altid bruge flere dygtige frivillige. Men altså, en af de ting, som jeg sådan tænker tilbage på, som altså, bare står lysende klart for mig, for en 3 måneder siden, der havde 2 af vores frivillige, de havde en aftale med en ung. Den unge blev forhindret af den ene eller anden grund, jeg kan ikke huske hvorfor. Og det var selvfølgelig rigtig frustrerende for de her frivillige, som gerne ville hjælpe. Der sker så det, at telefonen ringer, der er en ung fyr i røret. Han har det rigtig skidt, han græder, da han ringer. Og han kommer ind med det samme og snakker med de her 2 fantastiske frivillige. Efter den her samtale, der kan jeg se den her unge mand, der står og fortæller de frivillige, hvilken kæmpe forskel de har gjort for ham. Hvilket betydningsfuldt arbejde det er, de har gjort. Og kunne se de her 2 frivillige simpelthen vokse en halv meter. Udover det, at den unge mand har fået en fantastisk hjælp. Og var en helt anden ung mand, da han forlod stedet, end da han kom ind ad døren. Det var fantastisk at se, og det er det hele værd. Nu siger du, at det er jo frivillige her, Fredericianer. Hvad byder de ind med? De byder ind med det allervigtigste, man kan byde ind med i en samtale, tænker jeg. De kan byde ind med et nærvær og det med at være et menneske. De kan byde ind med at være nogen, der lytter, og nogen, der vil være der 100% for de unge mennesker, der kommer. Så er vi nogle få lønnede medarbejdere også, som kan være med til at støtte op, om de her frivillige kan sikre, at de frivillige de kan udføre det her meget meningsfulde arbejde så godt som overhovedet muligt. Vi sikrer, at de unge de får den rigtige hjælp også. Vi sikrer, at de frivillige de får sparring efter hver samtale også, så vi ved, at de unge får den rigtige støtte og kommer de rigtige steder hen. Så man kommer ind som frivillig, altså lige ud fra gaden. Man skal ikke have nogen forudsætninger for at kunne arbejde med unge mennesker. Men hvad er det så, I tilbyder de frivillige, siger du? Sparring? Sparring blandt andet, ja. Sparring er et ufravilligt krav, når man er frivillig i Headspace efter hver samtale. Og det er rigtigt, at der er ikke nogen sådan faste forudsætninger. Der er ikke nogen faste krav til, hvad man skal have. Men altså, alle frivillige skal jo igennem et introforløb, en introuddannelse. Alle skal aflevere en jobansøgning og til en personlig samtale. Og alle skal forpligte sig også på at deltage i ekstern supervision, fordi det kan være nogle rigtig voldsomme ting, vi hører fra de unge mennesker. Så vi skal hele tiden passe på de frivillige, passe på hinanden, og samtidig gøre os dygtigere for at hjælpe de unge mennesker bedst muligt. Totalt. Og nu så vi jo lige her i videoen, Poul Nyrup var ude og var med til åbningen. Hvad har han med det at gøre? Jamen altså, uden Poul, så var der ingen Headspace. Det er helt sikkert. Poul Nyrup har siden han... Ja, Royal som statsminister, der har han jo kæmpet en brav kamp for sårbare unge mennesker, på den ene og på den anden måde. Han faldt over et projekt fra Australien, Headspace, som han var nede at besøge og førte til, at vi fik åbnet i Danmark i 2013. Headspace er et australsk koncept, og vi har taget de rigtig gode ting med, som vi synes kunne overføres direkte til Danmark, og så har vi justeret en lille smule på det. Headspace startede i Danmark i 2013, hvor vi åbnede de 6 første byer. Nu er vi på den anden side af 20 og har flere åbninger på vej. Og man kan sige, at det, den energi, det engagement, Poul Nyrup også har bragt ind i det her projekt, er det, der har gjort, at vi har kunne vokse, er det, der har gjort, at vi overhovedet kunne blive til i sin tid. Vi står faktisk over for en lille delegation fra Headspace, hvor jeg heldigvis har fået lov at deltage, skal faktisk til Australien til marts for at se, hvordan begyndte det hele. Vi skal til 3 fællesdage med samtlige 130 Headspace-afdelinger i Australien. Og en af grundene til det er faktisk, at de har fået lidt øjnene op for, at de gør faktisk noget ret fedt i Danmark. Fordi det, vi har taget med til Danmark, det er den åbne dør, at de unge mennesker kan henvende sig og tale om alt. Men frivilligheden, det er et dansk koncept. Det er en dansk idé. Det var noget af det Poul var med til at udvikle i sin tid. Og det er noget unikt, og det har de også fået øjnene op for i Australien, at det kan altså noget særligt, og det har en kæmpe betydning for de unge mennesker. Hold da op, mand. Så de kan sagtens lade noget også. Skal vi høre noget musik, Anders? Lad os gøre det. Ja, vi skal have Sko og Torp nummeret On a Lonely Night. I've been wondering where you gone. Been such a long time, and I've been living alone for way too long. Now you've been out all night, fooling around,
with a bunch of bad guys. And now you know how I hate it when you're not near, and I miss you so much, pretty lady. You know that I do. And I wish you'd come home, but you're not near. Well, how could you walk away when I needed you so? Wondering how you could go, just gonna let me, baby. Now you took me on and then left me on my own. And when the light of the day breaks through my window, illuminating where you used to lay, and I miss you so much. Jamen, det er altid en fornøjelse at høre barok, og det er jo altså fra deres 40-års jubilæumskoncert nede i Tøjhuset. Har du været nede i Tøjhuset og høre musik? Jeg har været nede og hørt noget stand-up faktisk med Dan Andersen. Nå, ja, vi har nogle fede ting nede i Tøjhuset. Nede. Men det er jo slet ikke det, vi skal snakke om nu. Vi skal lige ind på Headspace igen her. Vi snakkede om, at Poul Nyrup, han faktisk har været med til at sørge for, at Headspace i Danmark, de fik de frivillige mennesker ind, og det kan Australien godt lære noget af. Helt bestemt, helt bestemt. Og altså, vi har faktisk lige nu, har vi haft nogle videoer ude på vores sociale medier fra World Economic Forum, som har været ude at undersøge, hvordan pokker kan vi hjælpe unge mennesker, der har noget mental mistrivsel. World Economic Forum har to hovedpointer, vi skal arbejde imod de næste 10 år. Altså, de to største katastrofer for verden lige nu, ifølge World Economic Forum, det er klimaforandringerne, og det er unges mentale helbred. Det er helt ekstremt, den stigning, der har været i unge mennesker med angst, stress og depression, og simpelthen også generel mistrivsel. De anbefaler faktisk Headspace Danmark, som er et af de projekter, de har undersøgt, som en af de måder, man kan undersøge globalt simpelthen, for at få
skovlen under det her, få hjulpet unge mennesker globalt, fordi det er desværre ikke kun i Danmark, vi oplever en stigning i det her. Der er ikke et eneste land i verden i 2019, hvor der ikke var en øget udfordring i forhold til unges mentale helbred. Vi snakker jo også om det her med, at vi jo faktisk ligger forskellige steder i Danmark. Det er jo ikke bare Fredericia, men mange forskellige steder. Har vi planer om at måske åbne en i hver by? Altså, vi vil jo gerne være tilgængelige for alle unge mennesker i Danmark. Det er jo vores mål. Vi tror ikke på, at det kan være realistisk at åbne i samtlige kommuner. Men så må man lave noget samarbejde mellem kommunerne undervejs også. Vi vil rigtig gerne åbne 15-20 afdelinger mere inden for de næste 2-3 år. Det håber vi i hvert fald på, og vi oplever et behov. Vi har prøvet nogle forskellige konstruktioner, når vi har åbnet rundt om i landet, og altså, vi oplever alle steder et stort behov hos de unge mennesker. Så jeg tænker kun, det går én vej, og det er, at vi bliver større og større. Fredericia, skiller vi os ud på nogle områder? Hjælper vi de unge med nogle andre problemer, end de for eksempel gør i Odense, eller hvor vi ellers har headspace? Altså det, man kan sige, der er både overraskende, men måske ikke alligevel, det er, at uanset hvor vi er hen i landet, om vi er i Gentofte, eller om vi er i Albertslund, eller om vi er i Fredericia, Billund, Aalborg, altså vores statistik siger, at det er stort set de samme udfordringer, de unge kommer med. Det er, uanset om man bor på landet eller i byen, så er det ekstremt svært, det der med at være ung i dagens Danmark. Det er svært, det der med at skulle blive voksen og have alle de her muligheder, svære ting at navigere i, svære dilemmaer. Det er svært, altså den her overgang med til at blive voksen, den er bare ekstremt dilemmafyldt. Og rigtig mange af de unge, vi møder, der er det netop det her med mængden af dilemmaer, mængden af udfordringer, der gør, at de har brug for nogen at vente med. Jeg ved, i folkeskolerne, der er jo også de her unge mennesker, som har mange udfordringer også, og der er mange møder, du ved det, mange møder. Er I de mennesker, der lige springer møderne over og griber fat om roden? Altså, vi er i hvert fald de mennesker, der tager mødet med de unge mennesker og taler om det, de unge mennesker har lyst til at tale om. Dermed ikke sagt, at vi ikke kan finde på at tage med til møder i kommunal regi eller med skole osv. Det gør vi rigtig gerne, hvis de unge mennesker ønsker, at vi er med. Men vores udgangspunkt er helt anderledes, fordi vi har ikke nogen dagsorden, når der træder nogen ind ad døren. Vi ved som regel ikke noget som helst om de unge mennesker, der kommer ind ad døren og vil tale med os. Vi tager simpelthen udgangspunkt i det, den unge fortæller os, og den historie, den unge har med til os. Og de dele af den unges liv, den unge ønsker at fortælle, det er udgangspunktet for Headspace. Så dem, der er ansat ned ved jer, kan det være socialrådgiver, eller hvad kan det være for nogle mennesker? Det kan være, vi vil gerne have noget socialfaglig viden, vi vil gerne have noget pædagogisk viden, noget psykologisk viden, noget sundhedsfaglig viden også. Altså her lokalt i Headspace Fredericia er vi to lønnede medarbejdere på fuld tid, der er ansat af Headspace. Derudover så har vi et tæt samarbejde med alle de kommuner, vi holder til i. Vi er så heldige, at vi har en medarbejder på halvtid fra Fredericia Kommune, som også er i huset. Faktisk delt på to medarbejdere. En, som blandt andet er med til at opkvalificere vores frivillige gennem supervision og så videre, men også en, som er i huset, har samtaler med de unge mennesker, har sparring med de frivillige, og også er ham, vi kan bruge, når vi er i tvivl om, hvad er det rigtige tilbud for den her unge? Hvordan får vi hjulpet den unge videre til det rigtige tilbud? På samme måde har vi her i Region Syddanmark et fantastisk samarbejde med regionen, hvor vi også har en medarbejder en dag om ugen fra lokalpsykiatrien i Vejle, som kan hjælpe os i samtalerne og i sparring med nogle unge, hvor der kan være nogle udfordringer, der har psykiatrisk karakter. Enten i forhold til, hvordan hjælper vi den unge bedst videre, hvordan sørger vi for, at den unge får den bedst mulige hjælp, og hvordan kan de frivillige også spørge ind til nogle af de her svære ting. Fedt, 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 fedt. Jeg synes, at når du kommer hjem fra Australien, så skal vi have dig ind i studiet igen for lige at høre, hvordan tager de imod os hernede? Hvad er dine forventninger til denne rejse her? Jamen altså, det bliver spændende. Altså, der er tæt pakket program, og jeg glæder mig så meget til at opleve, hvad det er, og jeg glæder mig så meget til også at præsentere, hvordan gør vi i Headspace Danmark. Vi har lige haft dem på besøg i oktober fra Australien, og de er meget interesserede, og de glæder sig også rigtig meget til de her dage, og de glæder sig til at få nogle input fra Danmark, også de erfaringer, vi har nået at gøre her, siden vi åbnede i 2013. Vil du tro, at det er nogle af de samme udfordringer, som australske unge har, som de danske, eller tror du, der er lidt forskel på, hvad vi render og slås med herop? Altså, det vi ved, det er, at også i Australien er der en eksplosion i unge, der mistrives, og også unge, der har symptomer på stress, angst og depression, og på den måde er det jo rigtig meget af det, vi ser her i Danmark også. Så jeg vil tro, der er en hel masse ligheder, og så vil der selvfølgelig også være nogle lokale forskelle. Det tror jeg ikke, vi kan komme udenom.
Jeg ved, der er sikkert sidder nogen derude, som også gerne vil være frivillige, også gerne vil hjælpe de unge mennesker. Hvad skal de gøre? Jamen altså, man kan på vores hjemmeside, der kan man finde en mailadresse til vores ungerådgiver, Cecilie. Og altså send hende en mail, send hende en ansøgning. Vi vil gerne invitere alle ind til en snak om et eventuelt samarbejde, hvordan vi kan bruge hinanden, hvordan vi kan åbne op for, at der er endnu flere frivillige, som kan hjælpe vores unge mennesker. Her til sidst, Anders, kommer vi nogensinde i mål med de her ting her? Altså, jeg ville jo rigtig gerne, at vi kunne gøre os selv arbejdsløse, men det tvivler jeg på, og jeg tænker egentlig heller ikke, at vi skal søge at komme det her åbne frirum til livs. Altså, jeg synes altid, vi skal stræbe efter at have et sted, hvor de unge mennesker kan komme ind og tale om de ting, de har behov for på deres præmisser. For jeg har set, at det gør en forskel, og jeg har set, at der er nogle unge mennesker, der vokser helt vildt af det. Så jeg synes, at om det altid skal være headspace, eller om der skal være andre måder, det må tiden jo vise. Men som det er nu, så er der et kæmpe behov for headspace. Og som det er nu, så er der et kæmpe behov for, at de unge mennesker, de kan blive hørt og kan få lov til at sætte deres egen dagsorden. Har vi en Facebook-side, hvor vi kan finde jer derinde? Eller vi har en Facebook-side også, der hedder Headspace Fredericia, hvor man kan komme ind og se nogle små historier fra hverdagen også, og se, hvem vi er. Der er nogle små billeder, nogle små videoer, når vi har lavet nogle forskellige tiltag i huset. Der er hjælp til alle, kan man sige. Det er der. Man kan ikke gå forkert. Der er desværre ikke mere tid, Anders. Jo, tak for det. Tak fordi du kom. Og tak til alle jer, fordi I valgte at se Danmarks TV lige her i dag lørdag. Se nu med igen næste lørdag, når Grønå by Night er på skærmen. Vi ses!